Det var en gang bremgåseregulering, hva' Sif? Ja, det må man sige. Fed dag. Rigtig fed dag. Så har vi en ny gåsejæger her. Han har fået lavet et par dublerer i dag, tror jeg. Ja, det er godt. Og så en ny gåsejæger, så skal man jo lære at spise rodfrugter. Du er ligesom gæsten, du. Nej, ja, det er en god rodfrugt, jo. Det er jo simpelthen en delikatesse her. Det er vores frokost, du. Det er det. Og så et par gæsser og en dublerer, sådan. Så gør det. Det var en god gåsejagt. Vi var ude og skyde bremgæs for første gang, vi har reguleret dem nu. Så en rigtig sej gåsejæger. Hans frokost, det er rodfrugter. Så tak for i dag. Jeg fik en god til senderne. Så skal du bare tage den. Det er helt ikke, hvad du vil.